Skal alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, der står jeg i køkkenet. Der er ikke så meget der. Det er bare stille og roligt. Ja, ja. Stabilt. Stabilt. Naja, kan du måske forklare seerne, hvorfor der ligger alt det her bæ rundt omkring? Det er bæ. Konfetti. Det er guldmarks. Er det guld? Det er guld. Det er guldmarks. Ja, ja, men hvorfor er det her på gulvet? Fordi vi lige har åbnet sådan en her pakke. Nej, det her det er min pakke. Det kommer vi til, Fordi vi lige har åbnet min pakke. Der er Najas far i gang med at bære det væk og alt muligt. Ja. Der er Najas pakke. Jeg er nomineret til guld! Er du nomineret til guldtuben? Ja! Hvad er du nomineret i, Naja? Vores videoskaber! Nej, nu skal du fandme ikke gøre det igen, efter vi har samlet op. Naja, du våger. Oh my fucking. Så det forklarer alt det der. Naja, du råder bare at lave op, imens jeg står her og logger. Nu er alt konfetti ude ind på de værste. Ej, Naja. Det er også fedt. Au. Så, vi har lige været nede på fat. Hey. Shh. Vi har lige været nede på posthuset og hentet den her bad boy her. Den skarpe ser kan nok godt se, at det er den fuldstændig samme pakke som den der. Min kommer fra first grade, og Nias kommer fra guldtuben. Ej, hov. Og Naja, hun er blevet nomineret. Så det undrer mig lidt. Kan jeg vide, om jeg også er blevet nomineret? Som det er nok ikke. Jeg lader flå på den op. Ja, skrap nu af. Det skal jeg nok. Det er også en lommelygte med. Far. Meget interessant. Prøv at se her, det skal man jo bruge. Så kan man se. Hvad er nomineret i? Ja, det er simpelthen så smart. Så jeg tænkte, jeg ville filme hele baduljen, hvor jeg åbnede den her bad boy her, og så hvis der ikke er noget i pakken, så giver den her video overhovedet ingen mening, mand. Overhovedet ikke. Så ligger der bare sådan konfetti i. Yay. Nå, ja. Ikke mere udtrækning af spændingen. Ah! Lad os se, hvad der er i. Du skal jo... Ej, nej. Hvad har jeg gjort? Hvad har jeg gjort der, Max? Det er sådan en her. Har jeg gjort dig utro? Nej, ja. Så kommer det. Er vi klar? Ja. Det ser godt nok meget, meget enkelt ud. Hvad nu? Hvad sker der? Hvad er det nu? Kasket? Hvad sker der nu? Max! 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 Jeg er blevet nomineret! Det er det, Naja har gjort. Vi gik ind i et mørkrum, tog den der lommelygte, vi har fået. Den her bad boy her. Og lyste på blusen. Når man lyser på blusen, kommer det frem, hvad man er blevet nomineret i. Yes, den her video giver mening nu. Yay! Nå, skal vi lige få smæk af den her på? You looking good! Tre, to, en, lys! Hvad står der? What? Hvad står der? Årets videoskaber! What? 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 Tillykke, Mark! Hvor den der kaster? Oh my god! Har det rørt? Det var slet ikke fået mine øjne lige klæde med. Der kommer lige en tår der, hva? Max? Så vi er nu to. Nej, hun er også nomineret i den samme, ikke? Jo. Ja. Vi er nu to, der er nomineret i den samme kategori. Ja, Morten han har også fået sådan en bad boy her. Det kan godt være, at vi er tre mønster i den samme kategori. Hey, højtaler. Ja. Vi er to, der lige er blevet nomineret. Hvad er Max nomineret i? Gæt. Morten, du skal gætte. Hvad skal jeg gætte? Hvad? Ja, sådan beauty måske, eller... Ej, Morten. Han er nomineret i årets videoskaber. Nå, er det alt du har at sige? Nå, og nej, jeg er også nomineret i den samme kategori. Jeg siger nej, hvor fint, det var da godt. Gå ned og hent din pakke, Morten. Kom nu ned og hent din pakke, Morten. Så facetimer vi. Du skal ned og hent din pakke. Oh my god. Tusind tak, Lommelyk. Du har vist mig lyset. Ja. Det var den video. Det var lige en hurtig video, ja. Sådan lige impulsiv video. Nu skal far rydde alt det her op. Jo. Om ikke andet, så har vi da fået to lommelygter. Hallo, forresten. Hvad? Hvorfor vi ikke nomineret? Det ved jeg da ikke. Se far, jeg vil faktisk gerne give dig det her konfetti her, men... Nå nej, I er ikke blevet nomineret, så... Nej, det er vi så ikke. De rører bare ned igen. Nå ja, men tak for os. Vi ses i næste video. Ja, det. Man kunne også kun få en t-shirt. Ja. Ja. Okay, vi lægger den på gulvet, så ser vi, hvad der sker nu. Klar? Ja, vi er klar. Så løb den gået ud. Ej. Nu gider den ikke. Den virker ikke. Så kom der for sat. Hvad står der? Der står årets humor, årets videoskaber. Er det rigtigt, Morten? Er du
nomineret i vores videoskab også. Ja, for helvede. Hold hjem! Det er kraftigt, at lave nogle gode børn, mand. Vi er nu tre mønstre, en kategori. Puha.